cukráčko, moc rád si dám. On spadne do ledového oceánu. Tak jo, Chasey, máme jen jednu jedinou šanci. To zvlád? Ne. No tak, chlapky. Cíč! To bylo něco. Santovi sáně, řítí se z hory se všemi vánočními dárky. Musíme je zastavit. Musím to napravit a zachránit všem Vánoce! Jestli ty dárky spadnou do oceánu, Nebudou si děti na celém světě mít na Vánoce co rozbalit. To bylo ofous. Starosto Handingre, nenacházím slov. Snad jen jedno. Zlobíte. Ten tvůj hloupý seznam. Kdo vůbec stojí o tvoje dárky? Tak jo, Bettino, je čas se pohnout. Pomůžu ti. To je teda paráda. To je ono, Bettino. Přenes váhu a natoč ramena. Jde ti to skvěle, Bettino. Ajaj. Rajdre, řítíme se k hluboké rokli. zařídíme to, Everest. Rable, použij nakladač jako sněžný pluh a postav rampu přímo tady. Žádný problém, Rajdre. Teď se připrav, Bettino. Honem, Rable, jsou skoro tady. No tak, Rable, dokážeš to. Není to nic moc, ale hotovo. Skvělá práce, Rable, a teď rychle pryč. Zvládla si to, Bettino? Ty jsi ale šikovná krabička. Dej mi placáka. Bettino, jsme tak rádi, že jsi zpátky. A teď nás můžeš učit na snowboardu. Díky, Rajdre a Tlapky, zachránili jste naši krávu a naučili ji nový sport, jenom jí možná budeme muset udělat brzdu. Není zač, farmáři, ale kdykoliv se vaše kráva dostane do maléru, stačí zavolat o pomoc. Stihli jsme to, než začala vánice. Páni Everest, naučila si krávu na snowboardu? Jsi asi ten nejlepší instruktor na světě. Mně jde snowboardění docela dobře, ale možná by se mi hodilo pár dobrých rad. Jako třeba pozor na ten strom? Kde? Ty jsi vážně dobrá. Zažil jsem i horší situace, myslím. Bude to těsné. A mám ho! Hong Kong! Co? A pro mě žádný potlesk? To já jsem řezal sjezdovku v tomhle snowboardícím domě. Ale jak dostaneme Jakeovu chatu zpátky nahoru? Chata na sněhu a ledu bude pro jeden kamion přece jen příliš těžká. Tak to uděláme jako tým. Wow! Klouže to! O rychlost níž a pomalu. Jízda na ledu má vlastní styl.
Soustřeďte se na řízení a dostaneme tuhle vrtimršku nahoru. Vrtimršku. Páni, Jacobova chata je zpátky tam, kam patří. Jo! Ale kde je všechen nábytek? No, o to se stará starosta Hamdinger. Kde jsou moje kočky? Šlo by to mnohem líp, kdyby mi pomohli. Ahoj, Raidre. Vypadá to, že jste na mé hoře. Je všechno v pořádku? No, řekněme, že si tvůj domov udělal taky menší výlet. Ale už je to v pořádku. No, děkuju. Není zač. Kdykoliv jde něco z kopce, stačí štěknout o pomoc. Jamen, hvis du og Paw Patrol kan læse nogle af de her gaver ind i det der smarte fly, så kan I hjælpe mig med at bringe dem ud. Paw Patrol, vi giver den gas! Vil du med ud og flyve med mig og Percy Tracker? Ja! Ho, ho, ho! Afsted! Har du set, Coletta? Alle de her vidunderlige gaver. Glædelig jul alle sammen! Glædelig jul, humlemand. En nuttet killingepibedyr bamse. Det er lige, hvad jeg ønskede mig. Værsgo. Glædelig jul. Mange tak! Se selv, jeg vidste, du kunne være artig. Paw Patrol, tak fordi I hjalp mig, og fordi I reddede julen. Intet problem. Hvis din jul nogensinde er troet, så bare gø for hjælp. Zuma, je bent nodig. Ik duik erin! Oh, het is zo frisjes. Zeg dat wel. Ik bevries hier. Gelukkig heb ik mijn elektrische dekentje bij me. Ik heb het tenminste warm, terwijl de Paw Patrol rustig de tijd neemt. Zuma, de burgemeester zit er vast op een ijsschots. Kun jij ze weer terugduwen? Dat komt helemaal goed, gast! Wat gebeurt er? Oh, het is uw elektrische deken. Oh, zet hem toch uit! Oh nee, oh nee! Zuma, wat ben je van plan? Ik ga een ritje met jullie maken. Sneller, sneller! Niemand houdt van een zompige hamburger. Everest, denk je dat je erbij kunt? Ja. Grijphaak. Schiet op, mijn teentjes worden bijna nat. Oh, bedankt, Paw Patrol. Jullie hebben ons gered. Graag gedaan, burgemeester. Wanneer je vast komt te zitten op het ijs, beloof dan om hulp. Oh, mijn tas. Ik zie hem niet meer. Daar is hij. Ik pak hem wel. Oh, wat een geluk. Zo te zien heb ik de eerste visburgemeester Humdinger. Ik vind... Oh, van verliezen krijg ik honger. Auw, hij is nog bevroren. Daar ga je dan. Tot ziens, visje. Tot ziens, klein visje. Peggy, Pete, Poindexter, kom så, det er showtime. Mange tusind tak, Ryder. Du skal ikke takke mig. Tak Tracker og hans store ører. Bare gøg for hjælp. Eller visk bare, så hører jeg dig. Men jeg takker altså ikke nogen. Jeg tager mine killinger og går hjem. Gå! Lige efter showet. Åbenbart.
fløjtende pingviner tog vejret fra jer, så bare vent til I hører vores specielle genregren af vovserok. Fyr den af, Paw Patrol! Vi skrev en særlig sang til det vidunderlige vintershow, folkens. Men vi fandt aldrig på den sidste linje, husker du nok. Vi er Paw Patrol. Vi skal nok klare den. Det gør jeg vel. Og 1 og 2 og 1, 2, 3. Der er sne og is på vejen, men det standser ikke lejen. Og kulden, den giver os kolde lov, men vi gider ikke være indenfor. Vi gider ikke være indenfor. Vi gider ikke være indenfor. Na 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 na. Det kan jo være, du synes vi fjollet, når vi fryser i det holde. Lad kulden rive, så får vi se, om vi endelig får en masse sne. Strikker, du har skrevet den perfekte slutning. Thank you. Mange tak. Jeg kunne ikke have klaret den uden resten af holdet. Holdarbejde er det, der gør jer vovser så seje. I er alle sammen nogle dygtige vovser. Vovser, vi skal have ført hvalen ud i havet. Kom så. Kom så, lille hvalfyr. Kom så, babyhval. Jeg er klar. Kom så, babyhval. Hop. Du kan godt. Jeg tror ikke helt, at han forstår det. Nu ved jeg det. Babyhvalen kan godt lide at lege, så måske kan vi få den til at lege fangeleg. Everest, tror du kan få den til at følge efter dig på dit snowboard? Tal. Jeg er den. Snowboard. Du kan ikke fange mig. Yay! Kom så, følg efter mig. Sådan, hvalven. Og gør det så igen. Sådan her. Kom nu, venner. Ja, så bliver der lavet hvalfangeleg. Se, om du kan fange mig. Det tror jeg var morvalsprog for tak. Velbekomme. Det lader til, Paw Patrol fik forenet en fin findefyr med sine fantastiske forældre. Hvis du nogensinde har brug for os, så bare vuff og hjælp. Tal, du er den. Gør plads. Jeg klarer den. Men hvor er bjørnene? I den anden ende af det træ. Du er nødt til at trække din stige ud til dem, så de kan få en sand til honninggodbiden. Jeg klarer den. Au, au. Stige! Det ser ud til, at de bider på bjørnemadingen. Godt arbejde, Marcel. Og træk så stigen tilbage fint og langsomt, så bjørnene følger den tilbage i sikkerhed. Tættere på mig, men det er okay. Stige! Stop den stige, Marcel. Du må hellere lade dem få den godbid. Nej! Chase, sikkerhedsnet, nu! Net! Nå, lad os føre den bjørnefamilie tilbage til en lang, lækker lur. De bjørne kommer forfærdeligt tæt på Everest. Se, bjørne. Mere honning. Denne vej. Sådan, lille ven. Nu skal vi lade dem sove, venner. God idé.
Dristige Danny X har haft nok bjørneeventyr for en dag. Det tror jeg, vi alle sammen har, Danny. Men hvis du nogensinde får brug for os igen, så bare gø for hjælp. Jeg har lyst til at gø efter flere godbidder. Så lad os smutte. Tilbage til min hybel. Det ser godt ud. Nej, længere mod højre. Du er for tæt på det isede stykke. Wow. Pas på! Wow. Se! Pænt er der at kigge forbi, mand. Hej, Jake. Okay, Alex. Klar til at smutte fra den her afsats? Jeg er klar. Okay, jeg spænder dig fast, og så bliver du og jeg trukket op igen. Er du klar til at køre ned, Jake? Jeg har set frem til at køre ned ad den her skrant hele året. Husk nu, gør præcis som jeg siger, så vi kan komme sikkert op. Det skal jeg nok. Det lover jeg. Okay, Chase. Stille og roligt. Det er modtaget, herr Ryder. Wow, det her er sejt. Ups, jeg har dig. Hvad? Er du okay? Ja, men hvorfor stoppede vi? Chase, hvorfor stoppede du dit hejseværk? Det gjorde jeg ikke. Det sidder fast. Se lige der. Krogen sidder fast i de klipper. Det ser ud til, at vi må klatre op selv, Alex. Wow! Afsatsen er alt for glat. Hvis vi bare havde noget at klatre op på. En stige på vej. God idé, Chase. Chase er på sagen. Nå, skynd jer lidt. Mine poter fryser til is. Okay, Alex. Op med dig. Lad mig rydde stien. Jakes bjerg, her kommer vi. Godt at se jer, Ryder og Paw Patrol. Skisæsonen vil virkelig stinke uden nogen skiløbere. Vi skal nok få løst det her mysterie. Men hvor har du set sporene henne? Lige for enden af den piste der. Lad os lige kigge en gang. Ja! Top op! Bare roligt. Vi skal nok løse det her mysterie og få fyldt pisterne med snowboarder igen. De er dybe. Hvad end der har lavet dem er virkelig tung. Tror du, at det seksårede monster er tæt på? Rubble, der findes ikke... Hvad? Der findes ikke hvad? Snemonstre. Lad os finde ud af, hvad der i virkeligheden foregår. Chase, snus alt, hvad du kan. Den klarer jeg, Ryder. Hvad er der, Chase? Der er noget, der får mig til at...